Oh my god. Hvis Jonas Vind ikke var fodboldspiller, hvad var han så? Vil han gerne være pilot? Journalist på FCK TV? Capo på sektion 12? Eller advokat? Advokat. Hvad var den? Pilot eller advokat? Why you don't put the same job as Per? Enten så fitter han godt og grundigt for hele miljøet her, eller også så sætter han sig selv rigtig højt. Pilot, advokat eller et eller andet, som kunne have noget med FCK at gøre. Der bliver jeg bare nødt til at sige, at Jonas Vind, han har skrevet, at han vil være advokat. Det har han. Old journalist, I will never fly with him, but... Jeg tror, at Jonas Vind, han har skrevet enten pilot eller... Nej, jeg ændrer det. Jeg tror, han har skrevet pilot, fordi Jonas ja, har lidt det der med sådan... Jeg er lidt en adventure, jeg er sådan lidt, og jeg er pilot. Jeg tror også, advokat er lidt for let. Pilot. Du vælger. Advokat. Vi tager advokat. Du har været varm på det sidste. I think pilot. I think you wanted to be a pilot. Jeg tror, han er pilot eller advokat. Altså, jeg tror pilot. Jeg tænker med pilot. Vi tester på pilot. Han har skrevet journalist på FCK TV. Jamen, så er han jo tør. Han er simpelthen den eneste mand, der kan lide dig her. Jeg er sikker kun, at spørgsmålet, om det vil være bedre eller værre end mig. Det må I selv vurdere. De sidste to... Fuck, er det for et sløjt svar. Mm. Hvad? Ja, altså, de har sgu da trukket nit. Det er forkert. Jeg har været journalist på FCK TV. Han har svaret, han vil være journalist på FCK TV. Nej, sagt. Han fandt det her. He said he wanted to be a journalist at FCK TV. You should listen to your friend. Listen. This is for you to listen, people. You see? You make this for the people. Yes. The journalist of FCK TV. It's better to be in the section 12 instead of being journalist for FCK. This is his dream. That's one more dream. You can only do better than me, I guess. I don't think so.